Hej hvad så YouTube. Velkommen til en episode, som jeg har lavet et let's play inde på en server, hvor jeg er admin. Hold, der brugte jeg lige Super Breaker. Og jeg er admin. Både i jeg ved faktisk godt, men jeg gider bare ikke. Det er svært at lave sådan noget Essential Shop. Det tager mega lang tid. Det gider jeg ikke overhovedet med. Au. Back. Nå ja, det var mit iPhone der. Ja, jeg skal nok lige gøre noget ved det her. Nej. Opdager til YouTube. Ja, og håber I kan lide den her kanal. Jeg venter. Lærte jeg ikke en masse hakkes før? Hvor er de nu blevet af? Sådan. Okay. Ja, okay. Det er fint nok med Super Breaker. Det er dejligt nok. Der. Så. Skal lige gøre noget. Skal lige vente på den der, og så tager jeg svinekotelet ind. Fordi det var nogle dyr, som jeg nakkede. Der. Ja, mining skill. Og der er MCMMO på. Så kan jeg lave. Så når jeg får mange mining skills, så når jeg finder diamanter, så kan det være, jeg får 2, når jeg miner 1 uden fortune. Det er dejligt nok. Men det mit største mål lige nu, det er at finde diamanter. Eller først at finde jern, og så diamanter. Men det skal nok gå. Det skal jeg bare lige skrue op for lysen på min computer. Se. Der. In 1 minute, ja. Det er en ret ny server, og IP'en den vil stå i beskrivelsen. Nam. En mine minder af nam. Det lyder godt. Så gør jeg lige det her. Hvor var det der jern? Godt, jeg lavede en ny. Stum pickaxe. Lava. Hvad? Hvorfor er jeg så heldig? Ja da. Og lava, det betyder tit diamanter. Fordi hvis man graver rundt om det. Okay, det er lava dernede. Men vi er vist også så langt nede, at der godt kan ligge diamanter der. Rykker mig lige lidt væk, fordi min computer den larmer sådan meget, så vil jeg helst ikke. Hey. Nå, men nu skal jeg bare ned til det der. At det går. Jeg kan faktisk lige gå op sådan, lige for safe. Det her jern. Der er lige præcis nok til en jernhakke. Nej. Stoppet serveren. Jeg har mange server, så. Nå. Hvad sker der? Ja. Hvad skal jeg lige gøre imens, så jeg ikke keder jer for meget? Kan jeg fortælle, at jeg hedder Mathias. Og ja, så og jeg kan ikke klippe videoen. Det er det, der irriterer. Ja,
Ellers havde jeg bare lige gået ind på en anden tur og spillet lidt på den. Det skrives. Men owneren er igen endnu. Altså ikke den rigtige owner. Og den der. Variant. Der. Det var ikke. Sådan der. Så laver bare. Nu skal jeg mine resten af alle milliarder episoder. Ej. Når jeg finder diamanter, så bliver jeg sådan mere lidt op over jorden. Men indtil jeg ikke finder diamant, så har jeg lige brugt alt mit træ. Det er bare flot. Indtil jeg ikke finder diamanter, så vil det mest af tiden gå med mine, fordi det er bare noget basic. Find først diamanter, så kan man lave resten af en farm og alt muligt senere. Fordi så kan man lave en diamond hakke, komme til nether og få en glowstone. Sådan der. Ja. Så skal jeg bare derned igen. Og episoden kommer til at være et kvarter lang. Har jeg ikke filmet. Se what? Jeg har filmet. Bare fordi jeg ikke kunne se det. Det kunne være lidt pinligt. Det var lidt pinligt. Har I filmet? Ja, no. Nej, det har jeg. Au. Dumme skelet. Touch me again and I kill you. If I could see you. Ja, du har lige gjort dit livs fejl. Oh shit, man. Kig af mig. Jeg kan ikke lide det der skelet der. Og ved hvad? Det er bare spilletid. Ned til diamanterne, hvis der er nogen. Kan jeg tage resten senere. No way will let your zombie. Shit. No. Kom så, zombie. Og creeper, du går bare. Der vil jeg ikke se mere. Den vil så godt se mig springe i luften. Ja, en lavsø. Jeg skal nok tage redstone. Nom. Bare lige for XP'ens skyld. Det starter. Det starter. What? Lol. Jeg fattede ikke en meter af det. Nå, her var der en masse dejlige jern. Jeg kan bare skrive skrådræg på dem, så det er dejligt nok. Sparer min mining skills totalt op. Sådan. Er der ikke noget? Nå, der var der ikke noget heroppe. Jeg hader bare, at jeg var nede på kul. Jeg kan lige grave rundt. Sådan finder man tit diamanter. Se, diamanter. What? Diamanter? Diamond. I love you. Se, der fik jeg lige 2 diamanter. Mega fedt. Diamond. I have the diamond. Jeg har 3 diamanter. Ej, kun 3. Alle sammen, det tæller ikke så for at finde diamanter.
Det er heller ikke for at finde diamanter. Det var noget pis. Jeg kan lige se. Er der mere? Mere? Er der mere? Nå. Det var der ikke. Grav alle mine fri. Hvad for en blå? Hvad er det? Nå. Så. Nå. Undskyld, hvis det larmer, men jeg kan ikke slette den her video, fordi det er lidt underligt, at man starter et let's play, så allerede starter man med diamanter. Så hvis den larmer, så må I meget undskylde. Skal jeg nok få fikset til næste episode. Der. Der. Hvad er der sket her? World spawn lag? Nej, world spawn crash eller et eller andet. Okay, det var bare lok, at jeg lige gravede ned, siden jeg lige fandt diamanter. Sagde jo, man skal altid grave rundt om en lavasø. Nå. Jeg er så bange. Når man har diamanter på sig, så det er ikke lige så trygt at gå ned i en mine med lava. Det er ikke lige det mest opmuntrende. Fedt. Mangler kul. Au. Ja. Du har lige begået dit livs fejltagelse, skelet. Gå lige F-home. Skal så F-home. Så er den der. Nå, undskyld, der kom det lige til at puste. Så laver jeg lige en stenøkse, og så hakker noget træ. Nu begynder jeg at være lidt mere op, men ikke helt. Fordi det der, de tæller ikke som diamanter. Tæller kun lige til en diamondhakke. Og jeg skal også have et enchantment table. Så jeg kan få fortune. Nå, lol. Ej, det havde jeg glemt. Det kunne jeg lige gøre. Nå, men det er faktisk lidt lol. Jeg finder diamanter i den første episode. Lol. Første episode. Diamanter. Ja, hvor kan jeg stille den? Det skal så være noget af mit hus, og jeg skal gøre det pænt. Der. Og sådan i starten. Kan jeg lægge de gode ting her. Der. Redstone, det tager som godt. Og læder. Ja, nu skal jeg ned og gøre det sjoveste, man kan gøre. Kulmine. Og ovnen igen. Nå. Nu vil se, hvor lang tid jeg har rekordet. Nå, okay. Det når vi ikke i denne episode. Så ses alle sammen.